Vinterforberedelser af ens græsplæne. Det er jo i hvert fald noget, man skal i gang med nu her. Hvis der ligger blade på ens græsplæne hen over vinteren, så ligger de og rådner over græsset. Og græsset vil jo gerne have lys og luft. Jeg har taget min favorit løvrive med her. Så det er jo simpelthen bare et spørgsmål om at få revet bladene fra her. Mange af jer har garanteret allerede hævet jeres klippehøjde. Grundlæggende så handler det jo om at få simpelthen justeret sin plæneklipper. Sådan der. Så vi kommer op og får lidt mere højde her. Få børstet den af, få hjulene renset op, eventuelt skiftkniven eller slibekniven, så den er klar her til foråret. Husk også, at du altid kan følge Græsnørden på YouTube og Facebook og Instagram. Og jeg lægger sådan en løbende video op her i løbet af vinteren, så man kan kigge med i, hvad man måske skal i gang med til næste år.